Hej, her kommer min challenge-video med min kære søster, Nicoline. Sig hej. Hej. Og vi skal lave en challenge-video. Folk vil helt præcis Whisper Challenge skal vi lave. Og Nicoline skal sætte musik på nu. Jeg finder lige sammen. Åh, for helvede. Se. Ja. Hun er håbløs, er hun. Hun er håbløs. Håbløs. Her kommer søgningen. Rød grød med flåde. Lad os sige det igen. Rød grød med flåde. Bare flamingo. Nej. Rød grød med flåde. Justin Bieber er dum. Nej. Rød grød med flåde. Røde sokker er gode. Nej. Rød grød med flåde. Min kasket er rød. Nej. Rød grød med flåde. Prøv at sige det igen. Rød grød med fløde. Rød grød med fløde, Nico. Flødeskum med rød kirsebær. Nej, rød grød med fløde. Rød grød med fløde. Ja! Var det rigtigt? Okay. Og det sidste spørgsmål er flamingo. Hvad? Flamingo. Flamingo. Jeg kunne bare se det på munden. Geigt. Sig en. Geigt. Hvad fik du? Jeg forstår det ikke en skid. Geigt. Billiard. Geigt. Gær. Geigt. Gæret. Geigt. Mere. Geigt. Mere. Geigt. Kig nu bare op, Nico. Geigt. Så sig det igen. Geigt. Leret. Geigt. Leret. Nej, du må ikke lave bogstaver. Geigt. Mere. Geigt. Her. Geigt. Her. Geigt. Giver du op? Jeg giver op, jeg kan slet ikke finde. Geigt. Ej, så er du bare gæret. Jeg troede, der er mere eller et eller andet. Er det din tur nu? Nu er det så min tur. Oh my god, det var taget 3 minutter af de to. Ja, okay. Okay, jeg tester ham lige. Kan du høre mig? Hvad? Ja, det der må du ikke. Kan du høre mig? Kan du høre mig? Ja, det er rigtigt nok. Det var bare en test. Hvad? Det var bare en test, så det gælder ikke. Jeg vil godt have barberet mine ben. Fra Nikolaj Engblad. Rød gruppe fløde, eller hvad? Hvad? Jeg vil godt have barberet mine Hva? ben. Hilsen Nikolaj Engblad. Jeg vil godt have barberet mine ben. Hilsen Nikolaj Engblad. Pas, jeg ved det ikke. Hvad var det? Jeg sagde, jeg vil godt have barberet mine ben. Hilsen Nikolaj Engblad. Okay. Hilsen Nikolaj Engblad. Lad være med at sige noget, men kom nu videre. Okay. Fluesmækkeren hænger lige derovre. Fluesmækkeren hænger lige derovre. Du skal lige derovre, eller hvad? Fluesmækkeren hænger lige derovre. Hvad? Fluesmækkeren hænger lige derovre. Flytmækkeren er lige derovre. Tæt på. Hvad? Tæt på, men det er ikke rigtigt. Nå, jeg kører op i hvert fald. Jeg sagde, fluesmækkeren hænger lige derovre. Men jeg En, kører... nej, en til. Nej, det var 3. Teletubbies.
Teletubbies. Pas. Jeg ved det ikke. Du skal lige prøve. Du skal prøve. Du kan ikke bare starte med at sige pas. Hvad? Du kan ikke bare starte med at sige pas. Okay. Du skal prøve. Teletubbies. Teletubbies. Ja, snyder du eller hvad? Hvad? Snyder du? Nej. Nå, okay, men den var rigtig. Du skal sige farvel til. Men det var så alt for i dag. Farvel.